Lars Hestrup, og jeg vil gerne fortælle om Profus' nyhed, Badpacken. Per Buchmann og jeg er taget nord fra København til Dyrehavsbakken, hvor Per i dag vil være bag kameraet og videofilme, og jeg vil blandt andet fortælle omkring Profus' Badpack, som er et kraftigt batteri med to udtag i toppen, hvor du blandt andet kan forsyne din computer med strøm, en kompaktlampe, en fastlyslampe eller en røgmaskine for den sags skyld. Badpacken leveres i en kraftig taske i god kvalitet med rygsækseler, så man kan bære den som en rygsæk. Man kommer til den via at lukke toppen op her, hvor der er plads til laderen, de to strømstik. Og hernede har vi det kraftige batteri, som forsyner pakken med strøm. Badpacken er utrolig simpelt bygget op. Jeg har en rød nøgle her, som jeg tilslutter, for ligesom overhovedet at kunne få lov til at bruge den. Når den er tilsluttet, trykker jeg oven, og jeg kan tilslutte de enheder, jeg nu har valgt at tage med. I dag har jeg blandt andet en Profoto D1 kompaktlampe med. På en 500 wattsekunders lampe er der ca. 600 optagelser i sådan en Profoto Badpack. Og for lige at vise, at jeg også kan tilslutte en bærbar computer i det andet sted. Så vil jeg gerne fortælle lidt om Badpackens genopladningstider, som er ret fantastiske. Jeg har taget en Profoto D1 lampe med, som egentlig er den, som Badpacken er udviklet til fra Profotos side. Men det er selvfølgelig også muligt at smide en Bowens lampe eller en Elinchrom, en Broncol eller hvad det nu måtte være på det her system. Jeg sender for den, og den står på 500 wattsekunder nu. Det er stort set som at være hjemme på studiet. Så går en blænde ned 250 wattsekunder. Det bliver den selvfølgelig endnu hurtigere. Så har jeg valgt at vise, at Badpacken også kan forsynes med en fastlyslampe. Vi har en kunstlyslampe på 300 watt her. Her har sat kameraet på 4250 kelvin, så den balancerer med min lyskilde. Det er derfor, at baggrunden nu bliver noget mere blå i det. Den kan køre lamper, fastlyslamper op til 600 watt. Med en 100 watts lampe er der ca. 45 minutters levetid, eller kan den forsyne 100 watt i 45 minutter. Så vil jeg gerne fortælle, hvordan et setup kunne være på location. Vi har Badpacken stående herover, hvor jeg har tilsluttet to Profoto D1 kompaktlamper. Den ene er med en aflang softbox herover, som er hovedlyskilden. Og herover har vi en bicelle på til lige at prikke lidt lys ind fra siden af. Vi har valgt at køre omkring en 160 del i lukkertid for lige at lukke baggrunden lidt ned og give en mørkere stemme.